Mine højnærede damer og herrer, mit navn er Monrad Mosegaard. Det er mig en stor glæde at være blevet indbudt her til forsamlingshuset i aften, hvor jeg skal belære jer lidt om bierne og blomsterne, om jeg så må sige. Under mit foredrag vil jeg bede jer om at puffe til jeres sidekammerat, som fremhed skulle sidde og nikke, og hans øjne begynder at falde i. Udover myrer er bier de eneste insekter, der lever i et fælles samfund. Familien holder sammen af dronningen, som kan blive op til 4 år gammel. Hendes eneste opgave er at blive parret. Det sker kun, hold fast, i kvindelige tilhører, højst 11 gange, og det er kun som ganske ung. Herefter kan hun lægge æg i resten af sit liv. Hannen hos bierne kaldes for en drone. Det er let at huske, da det rimer lidt på årene. Mennesker holder bier både på grund af bestøvningen og for honningens skyld. Man skal passe på, når man har med bier at gøre, ellers så kan det let gå galt. Se bare her på dette dias. Ja, værsgo og kig. Det skulle jeg have sagt, det er jo på hovedet. Ja, det er så mit barnebarn Hilda, som en middagsstund i sommers havde snedet sig ud til morfars bier, mens han lå i hængekøjen og fordøjede den netop indtagende varme middagsmad. Ja, det gør hun vist ikke igen. Nå, men summa summarum, hvor kom jeg fra? Ja, et af biavlerens vigtigste værktøjer, det er røgpusteren. Det er sådan lidt fætter her. Man tænder op i den og puster så røg på bierne, mens man kigger til dem. Vi får lige et dias til. For nylig kom en af vores unge ukyndige biavler frygtelig galt afsted. Hans hustru fandt ham livløs i bigården, og han blev indlagt på hospital med fuld udrykning. Det viste sig, at han i god tro havde holdt sin røgpuster omvendt, og således pådraget sig en heftig røgforgiftning. Det var grundet denne begivenhed, at vi her i Løve Biavlerforening i sidste uge afholdt en temaaften, kendt din røgpuster. I har måske allerede hørt om det. Det er jo de mest mærkværdige ting, vi biavler bruger som brændsel i vores røgpuster, gamle gulvtæpper, rudekuverter, brev fra skattevæsenet, sure strømper, etc. etc. Ja, men hvorom alting er, mens vi stod der og frusede, skete der pludselig en kæmpe eksplosion. Brandvæsenet kom, og flere af os måtte indlægges med svære brændsår. Så jeg er faktisk heldig at stå her i aften. Der findes biavlere, hvis mest de yngre af slagsen, der ynder at bruge såkaldt tossetobak som brændsel i deres røgpuster. Det skulle gøre bierne særdeles rolige. Jeg har dog ikke selv tænkt mig at forsøge, at det skulle være rasende dyr. Udover at anvende honning i den daglige madlavning, kan man også bruge det til at brygge mjød af. Og for de af jer, der har særlig interesse i at få dette emne uddybet, så mød mig bag ved scenen, når løvebrøl er færdige. Jeg kan bare anbefale, at også kvinder begynder at holde bier. Kvinderne har faktisk netop fra i år snedet sig ind på endnu et hidtil mandsdomineret område, Danmarksmesterskabet i biskæg. Det er en konkurrence, hvor deltagerne sidder på en række stole med nøgen overkrop. Det gælder så om at få flest bier til at sidde på sig. Og vinderen blev i år den 38-årige bifile kranfører og mor til 4, Jytte Hardkov fra Esbjerg. Hun blev i forbindelse med præmieoverrækkelsen
citeret for at sige, jeg fik nogle ordentlige kasser og gik fra størrelse C80 til E95 på 10 minutter. En fantastisk følelse, og så vandt jeg oven i købet. Ja, det varede det slet, inden hun kunne få armene ned igen. Jeg kunne blive ved i timevis og fortælle om mine bier, men vi sluttede med ordene, husk nu at købe jeres honning direkte hos producenten, og tak fordi I holdt jer vågne.